Hvad skal vi spille? Hvad skal vi spille? Det er ikke Cube World, det er Trade. Sådan, vi gør. Jeg skulle gerne optage Fantasy. Okay. Vi er ude. Jeg er i et eller andet. Jeg er en alien. Jeg er en Dracolite. Jeg kan også være en Fatrix. Det har jeg ikke været lang tid. Nå. Kom. Jeg spiller sammen med en noob. En Ice Mage. Og så også en, der er lige så god som mig selv. Ja, det vil sige. Og så også Malte. Nå, kom så. Ja, det er det, men. Vi skal den her vej. Hvor er der en? Her er der. Okay. Tissemyre. Det skal lige siges. Emil. Der kommer nok kun mest gaming-videoer op her for tiden. Svær Emil. Hoppe. Vi tager bogen. Ja. Jeg bestemmer. Det er det, jeg elsker, når det er, man optager. Det er dig, der bestemmer. Skal I med ind? Wow! Skal I ikke med? Hvad? Død I lige? Hvad? Jeg er henne ved den store dungeon. Skulle I ikke være med? Bare TP til mig. Nå ja, det er på grund af I to, I jo ikke selv går derinde. Jeg kan godt selv gå hen til dig. Okay, 3, 2, 1. Nej! LOL! Som, hallo, nå kom. Bare TP til mig. Her er du død. Der var 2, der havde stået AFK. Jeg var vist en af dem. Det er OP. Nej, jeg havde ikke stået AFK faktisk. Nej, det var det ikke. Jo, det var det. Jo, det er ikke altid, de kommer kun ved det. Nej. Der er en lige heroppe, der er en stor bog. Lad prøv lige se det her. Okay, lad os tage den, hvor du er henne. Hvorfor gik jeg ind i Hogwarts? Ja, det er ikke sådan, at den er. Hvorfor gik kyllingen over vejen? Fordi den er cool. Ildfugl. Hvorfor skød baby dragen med ildfugl? Fordi den er cool. Hvorfor går jeg rundt og KS og alting? Fordi jeg hvorfor havde du ikke set det? Hallo, vi har jo ikke sagt det, hvad I har lige sagt, at I er bøsser. Jo, det er det, du lige sagde. Det er det, I sagde. Jeg har lige sagt, at I var homo. Hold det, hvad så? Det var altså noget af det sjoveste, jeg har fået længe. Hey, I har lige selv sagt, at det er, altså. Ja, det er 3D-brillerne. Nej, det gider vi ikke. Det er alt for nemt. Det er noget af det nemmeste. Master. Elite World, det er sygt nemt. Elite World, og det er ikke nummer 2. Nej, der er alligevel. Vi er nummer hvad? 8? Nej, 5. Ja.
bare douches. Vi vil bare op og... Okay. Hallo, der er bare ingenting, der er gode for mig og Malte længere nærmest. Det er en af dem. Yes, boy. Har vi ikke aktiveret? Jo, vi har aktiveret. Heller ikke en god ting. Ej, det er åndssvagt. Jeg har bare ikke prøvet. Jeg har kun prøvet på én gang. Jeg har været 2 gange, hvor jeg tænkte godt. Det er den maske, jeg har på nu. Og så også en af Maltes ting. Bros. Bare find mig. Jeg kan ikke finde det. Du er den her vej. Nej. Spiller vi det hele? Ja, du laver. Vesterbæk, han har også gemt noget i min kiste. Se, drenge. Det kan være bare her, hvis man nemt sådan en lille dukke til at join. Eller telefon også på please siger du ikke et eller andet til der sted. Selvfølgelig. Men det er det eneste, som der ikke er nemt for os. Ja. Nej, det er det jo ikke engang. Okay, kom. Vil I ikke være med til den her dungeon her? Skal vi tage øjet eller den her først? Vi tager den her først. Fordi vi gemmer det bedste til sidst. Nej, så tager jeg en håbport. Du har lige været inde i. Jeg fik lige en kiste ud af det. Yay, jeg fik lige 10 pumpkins. Altså, kan jeg ikke få andet? Let us do this! De er der ikke. Nå! Det gør vi heller ikke. Dræber du, før de overhovedet når til. Vester, kom her!
efter det der. Hvorfor? Ja, jeg fik endelig en relic. Jeg fik endnu en legendary. Malte, det er ikke godt at få legendary. Det er godt for mig, okay? Du fik dem der, dem har jeg også. Plus 6 jumps. Hello, okay, Vester, har du nogen anelse om, hvor mange jumps jeg har? Nej, hvor mange jumps? Det har jeg ikke en anelse om. Jeg har også en jumps. Jeg tager, ej, dem skal jeg have på. Jeg har det. Dem skal jeg da. Jeg har en maske med Nej. jeg har en maske med 5 jumps. Jeg har en stav. Det ved jeg ikke. 5 jumps. Jeg har en maske med 5 jumps. Nej, jeg skal ikke have med. Ja, hvad kan man godt der? Der er shadow, TJ, mange ting. Har vi ingen anelse om. Okay, nu skal I se. Prøv at tjekke det her ud. Vium, hvad laver du? Der er også noget hernede. Hvad kan være tysk? Ja, det er bare kaos, når mig og Malte. Hvis mig og Malte, vi begge to aktiverer drag på samme tid, det er bare kaos. Bare kaos. Det ved jeg ikke. Jeg må nok ikke. At jeg kun må være der, hvor det er. Hvordan det? Ja, den har jeg også haft i gode. Ja, jeg har fået 10 glims. Er der ikke nogen gode? Hey, what? Denne vej. Skriftrulle. Følg efter mig. Jeg aner ikke, hvad det er, men det er en skriftrulle, så det må være godt. Nå, lad os bare tage den her. Bare kom efter mig. Cursed Veil. Jeg bliver ved med den. Okay, kom. Ja, Dragonlight, som vi har. Ej, Malte, det synes jeg ikke, du skal. Nej, Malte, der er nogen, der er bedre, og jeg synes, du skal få Nej! Yes! Endelig! Desværre, hvem vil... Thomas, vil du gerne have min... Nej, er du i level... Nej, når du er i level 10, så må du gerne få min alien-maske. Jeg har lige fået... Okay, men Malte, det er på grund af, at jeg har lige fået en god en. Nå ja, jeg skynder mig lige at gøre noget. Skriftrulle. Det gjorde vi alle sammen. Der skal bedfødt. Jeg har lige fået en ny. Hvad er det? Det er ting, du kan bygge på andre ting. Der er et øje lige herovre. Jeg fik et eller andet ting. Hallo, hvad for en klasse? Hvor mange? 10? Knap. Så brød helvede løs. Andy Barbarian eller hvad? Ja, det synes jeg vi skal, på grund af, så har vi også en, der er stærk.
Hallo, kan du? Jeg har en ting at sige. Tal flere. Har jeg fået noget godt? Er det det? Det har jeg forsøgt. Og så bare lige spæge. Det har jeg i hvert fald ikke gjort. Her nu. 2259. Og jeg vil godt bruge brændende fødder nu. Jamen jeg er på vej hen imod den næste dungeon. Vium, vi har brug for dig. Vium, vi har brug for dig. Nå nej, men som pirat, nej det har vi ikke. Jeg tror lige det var under vandet nu. Ja, det ved jeg. Ja da. Hashtag we are OP. Så Mads, ja, Mads. Nej, det er en mand. Yes, jeg har endelig fået en relic. Okay. Det er ikke godt. Er du død? Ja, jeg fik brugt portalen. Tom, hvor er du? Skred du? Hvor? Vi døde alle sammen der. Hey, jeg ved hvor det er henne. Det er lige heroppe. Nej, så ved jeg ikke hvor det er henne. Men det er på grund af at de ikke er jo. Døde du ikke af den? Hey, jeg find hvor? Tom. Ja, den der er skrevet, man har ingen liv. Yes, Malte. Det er hvad jeg har brug for. Far. Nå, det var afslutningen for den video. Vi ses næste gang.